For at det skal være lidt simpelt, så har vi nogle huskemetoder. Vi har det, der hedder førstehjælpens 3 hovedpunkter. Nummer 1, som er den allervigtigste, det er den, der hedder stands ulykken. Hvis man ikke standser ulykken, så kan man ikke rigtig komme i gang med noget andet. Vi forestiller os, der er is på søen herude, og det er tydeligt at se, at der er mange mandfolk her. Der er jo mange, der kan. Altså. Så det, man kunne forestille sig, at hvis nogen falder igennem isen, at så vil der storme 7 mand derude for at prøve at redde hende. Eller ham. Hvis de så også falder igennem isen, så har vi balladen, for så har vi ikke rigtig lykkes med at standse ulykken på nogen som helst måde. Så 1, stands ulykken, og det kan vi aldrig fravige fra, for ellers så kommer vi ikke rigtig i gang med resten. Nummer 2, det er livreddende førstehjælp, og nummer 3, det er alarmere 112. De 2 må vi gerne bytte om på, hvis det giver mening. Og når vi er ude i skoven, på de fede steder, så giver det god mening at bytte om på de 2. Vi var ude og samle en svampeplukker op ude i skoven sidste år. Det der er med svampeplukker, jeg ved ikke om I kender nogen eller selv er nogen, men de gode steder, dem siger man ikke til nogen. Dem holder man helt for sig selv. Nu var Tante Trut jo ude i skoven for at plukke de her, Karl Johan svampe. På det helt gode sted, så går hendes hof. Det er led. Så ligger hun ude i skoven. Det er hemmelige sted. Så prøver hun at ringe til 112 og prøver at forklare, hvor hun er henne. Hun havde en gammel telefon. Nokia, de duer. De fejler aldrig. Og det er også fuldstændig rigtigt. De gamle Nokia, de duer altid. Alarmcentralen kan bare ikke se, hvor hun er henne, når hun ringer på det. Det havde hun ikke tænkt på. Det var da uheldigt. Så hun ringer ud fra sit svampested og siger, jeg er der. Og politiet siger, at vi har jo ingen jordisk chance for at finde dem, men vi skal nok gøre, hvad vi kan. Så ringer hun til sin eksmand. Han er på vej ud af døren. Han har ikke mobiltelefon. Men han er på vej ud af døren. Og så ringer telefonen, og så tager han den. Og så er det så hende, der ringer. Han ved jo godt, hvor svampestedet er, for de har fundet det sammen. Så han ringer til alarmcentralen og siger, at han står ude ved vejen og venter på, at der kommer noget hjælp. Og så tager han direkte derhen. Og så kommer vi så i brandbilen, og så kan vi så finde hende langt inde i skoven. Og jeg er rimelig kendt i den skov. Det er Sønderskoven. Jeg har været der i mange år. Det sted, det kendte jeg bare ikke. Det var super lækkert sted. Stort, grønt græsareal og alt muligt, mand. Jeg har aldrig været der før. Ikke langt dybt inde. Det er bare rigtig, rigtig uheldigt. Men havde der nu været nogle andre derude, og man havde lavet førstehjælpen først, og havde det nu været et hjertestop, så var der aldrig kommet nogen hjælp ud til en. Fordi der kommer ikke andre steder. Så havde du været også to, der var derude, og du faldt om med hjertestop, og der faldt om med hjertestop, og jeg tænker, jeg kører lige på med hjerte-lungeredning. Det kan jeg gøre i dagvis, der kommer jo ikke andre derude. Men mindre har jeg ringet 112 først. Så man ringer 112, før eller efter man starter livreddende førstehjælp, det er op til en selv og en sundhedsforhold. Det er i sig selv underordnet. Men etteren, standsulykken, fraviger vi aldrig. Lige et spørgsmål. Ja. På de moderne mobiltelefoner kan alarmcentralen se GPS-koordinaterne, uden at GPS'en er sat til? Ja, det kan det. Bare det, at man har en iPhone? Eller bare det, at du har en smartphone, der er opdateret efter 2016. Okay, så GPS'en er simpelthen aktiv? Når du ringer 112, så jeg ved ikke, om de aktiverer det. Nej, okay. De tager krydskoordinater, eller hvad fanden de gør. Men der er selvfølgelig de her programmer, som nogen de downloader. Der er jo nogle mennesker, der godt vil flyve under radaren, som man siger, og ikke lige vil opdage. Og de downloader programmer på deres telefon, og så er det ikke sikkert alarm, så man kan se, hvor de er henne. Men det er jo en af de her kalkulerede risiko, man så tager, når man downloader sådan et program. De er også klar over, at den sender GPS'en med hele tiden. Så de har gjort den aktiv på at stoppe. Ja. Andre mennesker, de er ikke klar over, at den gør det. Og det er ligesom at sætte tyverisikrede døre og vinduer i sit hus. Det kan man godt, så kommer tyven ikke ind. Og det er jo fint, hvis der kommer mange tyve i området. Men man skal jo bare tænke på, at brandvæsenet, eller lægen, eller ambulancen, kan jo heller ikke komme ind. Nej. Så det skal man bare lige tænke over, inden man gør det. Hvad vil jeg helst? Ikke også? Jeg låser aldrig min dør. Ikke kun af den årsag, men det er også fordi, det er mit hus. Og så, men det har ikke tyverisikrede døre i. Nå, vi fortæller vores snak. Vi har... Ja. Det er bare... Det kan godt være, det giver sig selv, men jeg synes, det der med at standse ulykken, det er jo ikke... Altså, for eksempel dem ude på isen. Ja. Altså, tænker, hvad er det?
Altså, hvad er standsulle? Vi skal ikke have flere, der går igennem isen. Ja, vi skal simpelthen ikke have flere, der går igennem isen. Nej, okay. Fordi jeg synes nogle gange, det er sådan, det er jeg helt med på. Ja. Det kunne jeg også sige kl. 3 om natten, at det var punkt 1. Men så tænker jeg lige, hvis nu jeg så fik alle de her cases, kunne jeg så sige, hvad det var, han standede. Men det giver nok eksempler med der i det. Ja, fordi ulykken skal jo standse her. Når du kommer til stedet, så siger du til den næste Tarzan, der kommer løbende ud på isen, stop. Vi skal ikke have flere derude, fordi de 7 andre, de lige faldt igennem. Ja. Et eksempel af det samme kunne en standsudlægning, for eksempel, lad os sige, der skete et mindre uheld ude siden på en motorvej, at standsudlægning der, det kunne være at få advarselstrækanten op som noget af det første. Ja, eller få en lastbil til at holde længere nede. Ja. Ikke også? Ja, fordi så sker der ikke mere, så har man arbejdsro til at... Ja, lige præcis. Ja. Men for eksempel hen med hoften, der var jo ikke noget yderligere standse der. Nej, det var der ikke. Altid, der er noget nej, der er ikke nødvendigvis. Men vi skal lige sikre os, at der ikke er. Ja. Ikke også? Så har vi så et vurderings- og et prioriteringsværktøj. Og det har man så listigt valgt at kalde ABCDE. Det var da smart. A, det står for Airways, altså det er vores luftveje. Det er luftrøret, og det er lungerne, det er simpelthen hardwaren, vi har i kroppen. B, breathing, det er selve vejrtrækningen. C, circulation, det er hele blodkredsløbet. Og så lidt længere nede kommer disability, det er vores neurologiske tilstand. Og vi har E, der står for exposure, altså at vi enten skal have syn for sagen på en skade, eller vi skal have skærmet os for miljøet udefra. Luften, den går ind og ud. Blodet, det går rundt og rundt. Er vi udfordret på en af de 3, så er vi i akut livsfare. Der er et hjertestop i vente, hvis en af de 3 er sat ud af spil. Så får vi hjertestop. Den her nede, det kan være klatretræer henne, hvor den næste han er faldet ned, og så ligger han med, og vi kan nok se, det er helt galt. Han råber lige og tager sig til ryggen, og den er helt tosset. Så der skal vi jo ikke være nervøs for, om han trækker vejret. For han ligger der, for satan, så hold dig op, og du skal gå væk, man, gå væk! Ikke også? Han trækker jo vejret, det er jo tydeligt for enhver, ikke også? Så det behøver vi ikke koncentrere os om, men der går vi direkte til CD. Fordi at vi er i tvivl om, at det der, han er mest udfordret. Så der på skalaen her, hvor vi er mest udfordret, det er der, hvor vi starter. Så det vil sige, hvis der er en, der er kommet til skade, og han ligger ude på fortovet, eller ligger ude i skoven, og det bare regner og pisker, og sneen den fyrer ind, og der er alt muligt, så får vi jo lige sat sådan en op for ham, så vi får ham skærmet af. Fordi den største udfordring lige her, det er faktisk miljøet omkring ham. Så det er der, vi starter. Jeg forstod ikke forskellen på A og B. A, det er din hardware, det er din luftveje, det er simpelthen luftrøret i sig selv. Ja. Er det blokeret, eller er det ikke blokeret? Okay. Det er brystkassen, er den intakt, er der hul i brystkassen, eller ikke hul i brystkassen? Ja. Ikke også? Hvor B'et hernede, det er selve vejrtrækningen. Ja, det er trækker det, du vejret, eller? At du udnytter hardware, ikke yes, også? Ja. godt. Yes. Når vi nu er kommet så langt, vil lige baby herovre i stolen imens. Det kan baby godt. Så skal vi jo finde ud af, om vedkommende er udfordret på sit A, B, C eller D eller E. Hvis der ligger en person, eller en person er faldet om et eller andet sted, så kan vi jo ikke bare gå ud fra det i hjertestop. Fordi det kommer man simpelthen så galt af sted med, når man går ned i stranden. Altså, så går man rundt til alle, der ligger ned og prikker til dem, så bliver de skidesure. Altså. Fordi de har jo ikke hjertestop, bare fordi de ligger ned. Men hvis de ligger lidt mærkeligt, de sætter underligt ud det der, så kan man lige gå hen og sige, hey! Hvis de så ikke reagerer på det, eller hvis man synes, at det er sådan lidt, så kan man stå lidt langt fra og prikke en pind. Man skal ikke prikke det. Men man kan stå lidt langt fra og sige, hey du derovre, er du okay? Det kan man jo godt gøre. Hvis der ikke er noget svar fra vedkommende, så må man antage, at der er noget her, vi lige skal kigge på. Så kommer man lidt tættere på, og så er det, vi skal have undersøgt. Så kommer vi ind til første hjælp, og nu skal vi have undersøgt, om vedkommende er bevidstløs og trækker vejret normalt. Fordi hvis ikke man trækker vejret normalt, og hvis man er bevidstløs, så har man per definition så bevidstløs og unormal vejrtrækning, det er lige med hjertestop. Og det gør vi ganske simpelt og ganske hurtigt ved at ruske hårdt i folk og tale højt. Hallo? Hallo? Hvis ikke man reagerer på det,
Hvis ikke man reagerer på det mindste vind på øjet, trækken af mundvin, knoren, et eller andet, så må man gå ud fra, at man er bevidstløs. Hvis der er den mindste, man synger en gang eller et eller andet, hvis der er den mindste reaktion, så er man ikke bevidstløs. Så er man bare langt væk. Det kan i sig selv være ubehageligt og farligt, men man er ikke bevidstløs. Nå, vi har fundet ud af, hallo, han er bevidstløs. Så skal vi finde ud af, om man trækker vejret normalt eller ej. Det gør vi ved at skabe fri luftveje. Vi lægger hovedet tilbage. Så lægger vi hånden på brystkassen. Så laver vi det, der hedder se, føle og lytte i 10 sekunder. Så kan jeg måle, om man trækker vejret normalt. Så hvad er normal vejrtrækning? Er nogen, der ved det? Nogen har et bud? Altså antallet? Ja. 6-8 minutter. 12-16. 12-16 gange. Og så er der en anden ting ved normal vejrtrækning, det er, at den er lydløs. Ikke sådan, at vi kommer ind i et lokale, hvor vi er til møde et eller andet sted på arbejde, så tænker man, hold da kæft, de trækker vejret herinde, men jeg kan snart ikke afløbe at være her. Fordi en normal vejrtrækning, den er lydløs, den siger ikke. Så hvis jeg lytter i 10 sekunder, og han laver en vejrtrækning, der bare hedder på de 10 sekunder, så er det 6 vejrtrækninger minutter. Det er for lidt, så er det ikke normalt. Hvis han trækker vejret 2 gange, så er vi oppe på 12. Det er okay. Hvis han trækker vejret 4 gange på de 10 sekunder, så ved jeg, hvor det siger, det er for meget. Det er ikke normalt. Så er det hjertestop. Og Dansk Råd for Genoplivning har simpelthen sagt, at det er det, vi definerer det ud fra herhjemme. Fordi hvis ikke der er hjertestop allerede, så kommer det lige om lidt. Så går vi bare i gang, så vi er i god tid. Så det vi gør, når vi har konstateret, at der er hjertestop. Prøv lige igen, hvor lang tid, hvis du har talt til 10 sekunder. Hvor mange gange? Hvad er grænsen? 10 sekunder, så er det en vejrtrækning for lidt. 2, det er jo 2 gange 6. Ja. Det er 12. Det er også 3 gange. Du skal lige overkende, hvis det er gode vejrtrækninger, så vil jeg sige, at det er fint. Men hvis de larmer, så er det ikke normalt. Nej. Eller hvis det er helt... Så 2 værktøjer kan gå 10 sekunder, det er normalt. Det er normalt. Og 4, så hyperventilerer man. Er der så på vej til et hjertestop der også? Hvis du er bevidstløs samtidig med, så må man gå ud fra, at du er så alvorligt syg, så et hjertestop, det er simpelthen for, at man skal ikke bruge tid på at vurdere det. Nej. Det er... Hallo? Nej. Så går det 10 sekunder, så ved du, at der er hjertestop eller ej. Ja. Fordi det, der er vigtigt ved hjertestop, det er, at vi får trykket på brystkassen 30 gange. Ja. Det redder liv. Så du går ikke ind og mærker puls i den situation overhovedet? Overhovedet ikke. Fordi vi er allerede lidt stresset over situationen, ikke? Og skal til at finde puls, og er det ens egen puls, man mærker, eller er det vedkommendes puls? Glem det. Men hvis man er flere om det, ja, så kan der godt være en, der måler puls. Og ja, men er det så vedkommendes egen puls, vedkommende mærker, eller er det patientens? Men er det vigtigt? Nej. Altså, at tage puls? Nej. Dansk Råd for Genoplivning siger, det er lige meget. Dansk Fødselsdagsråd siger, de retter selvfølgelig op efter det, det er lige meget. Glem det. Tager alt for lang tid. Kan man lige finde den rigtige? Al den tid, man bruger på at søge, fordi hvis der er hjertestop, så er det jo, eller kommende hjertestop, så er det meget svag puls. Finder man så i håndledet, fordi blodtrykket er lavt, det kan være rigtig, rigtig svært, så man sidder, hvor er den henne? Det tager for lang tid. Nu har vi talt til 30 jo, mindst en gang. Det er jo også lidt man kan ikke gøre noget skade ved. Det kan du nemlig ikke. Nej, det kan du ikke. Der er ikke nogen, der dør i hjertemassage. Og det kan jo være, når man trykker første gang, au, råber han. Hold da kæft, det må du sgu undskylde. Jeg troede, det var det. Så vil det sige, så er det bare sådan, det er. Men heller det jo. Ja, lige præcis. Så, men ellers... Har du prøvet det? Hvad siger du? Har du prøvet det? Ja, altså ikke at få med at give. Nej, men altså også en, der sagde af. Nej, det har jeg ikke prøvet. Nej. Men ellers, så ligger vi håndroden midt på brystdelen. Og der har været mange, sådan man skal måle 3 fra solar plexus og mellem brysterne og alt muligt andet. Men nu, uden at fornærme nogen ellers, min søde kone hjemme, det der med brysterne, det er også et vidt begreb efterhånden. Ja. Det er også. Så hånden midt på brystbenet, stræk armene indover, og så er det 30 tryk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Og så laver man 2 indlæsninger. Og så fortsætter. Er det ikke næsen, man hører? Det må til om. Ja. Men det er bare nemmere at lukke næsen, end det er at lukke munden.
Fordi skal du puste i næsen, så skal du have munden lukket helt. Ja. Så er det mindste ud, så siger jeg bare... Så det er det nemmeste at lukke næsen, og så puste i munden. Så ved de også godt, inden fra de her forskellige råd og foreninger og alle de kloge folk, så ved de også godt, at vagabunden, der ligger henne på strøget med fuldskab og makrel siddende fra i går. Der er ikke mange, der springer hen. Held for at puste! Vel? Det er der ikke mange, der siger. Der er måske endda nogen, der går udenom, fordi de siger, jeg skal gerne med. Jeg håber ikke, at han død der, for det skal jeg dog ikke. Der er jo to muligheder. Enten så kan man skynde sig derhen og være den første. Jeg trykker, du puster. Ikke? Det kan man gøre. Eller også så kan man rette sig efter retningslinjen, som i virkeligheden hedder 2 indlæsningsforsøg af 1 sekunds varighed. Så hvis man ikke kan af en eller anden årsag, så er det faktisk okay at lade være. Fordi at det man ved, det er, at det der redder liv, det er at hjertet siger. Hvis det pludselig af en eller anden årsag står stille, så skal vi hen og trykke på det i stedet for. Så er det os, der siger på hjertet, ikke også? Fordi vi trykker ned, så pumper det ud, så løfter vi trykket, og så suger det blod ind igen. Det skal vi jo gøre. Hver gang vi stopper med at gøre det, for at lave indlæsning, eller hvad vi nu laver. Hver gang vi stopper med at trykke, så er det hjertestop. Så derfor så er det allervigtigste, det er hårde, faste, dybe kvalitetstryk midt på brystet. Så bliver det bare ved med at trykke, indtil du simpelthen falder om. Hvis ikke du puster, så er der ingen grund til at tælle, så trykker du bare. Så trykker du bare. Tryk. Og så kan man sige, så er vi jo privilegeret i Danmark, der går der aldrig ret lang tid, så kommer der enten en helikopter, eller ambulance, eller en hjertelæge. Så var der aldrig selv. Mindre man er langt ude på fjellet, eller man er... Lige præcis. Det er der, det bliver interessant. Det er der, det bliver interessant. Ja, fordi altså, så har du pludselig en anden problematik, fordi at der kommer ikke nogen. Nej. Fordi man er taget derud for at være selv. Har du ikke dækning og... Ja, og der har man jo friluftsliv med vilje. Det betyder, at du har tænkt tanken. Du er taget derud med vilje for at være i fred for sms og Facebook og alt det, du vil ikke have med dig at gøre, så du er taget helt derud på den vis. Man har selvfølgelig garderet sig med noget satellit, så. Det vil jeg jo på. Sådan, så man kan komme i kontakt med nogen. Kan du have en satellittelefon med? Det ville jeg have, hvis jeg skulle derud. Ja. Ja. Fordi at eller så har jeg sagt til mig selv, at jeg vil ikke have en mobiltelefon med, fordi jeg kan godt lide spændingen. Det er nogen, der hopper ud fra flyvemaskiner, der ikke fejler noget, for spændingens skyld. Og de kan også tage på sådan nogle ture for spændingens skyld. For at være helt alene. Jeg har kun en kniv og et stykke plastik, så kan jeg klare mig i 14 dage. Det må de jo gerne. De skal bare ikke gøre det med et uheld, for så går det galt. Hvis de gør det med vilje, så har de jo bare gjort det. Der er også nogen, der kører på motorcykel. Der er alt muligt. Så det gør de med vilje. Det er ikke noget, der kommer bagpå. Hvis man ikke indblæser, hvor lang tid har man så ilt, før der sker hjerneskade? Ja, og det er jo så det næste. Fordi hvis det gør den nemlig. Jo, men der skal jo ny ilt ind. Ja, og hvis du tager en plastikpose, og åbner den og lukker den, det vakuum, der sker, når du hiver i plastikposen, vil du suge noget luft ud. Og det, der sker, når du trykker plastikposen sammen, det er, at du skubber luft ud. Det samme sker der, når du trykker på brystkassen. Helt konkret eksempel. Jeg kommer ud, de ringer fra hjemmeplejen. Det er en del af vores job, så kommer vi ud og hjælper hjemmeplejen med alt muligt forfald. Borgere, der er væltet og ikke selv kan komme op, og de er så store og tunge, at hjemmeplejen kan ikke klare. Så kommer vi ud, og så hjælper vi dem, og det er vi rigtig glade for. Det er også nogle gange, hvis der er folk, der er afgået ved døden, og de sidder et eller andet mærkeligt sted, så skal de have dem fra det sted og over i sengen, så de kan nette dem og gøre dem klar, til familien kommer til dem. Det kommer vi også ud og hjælpe dem med. Så kommer jeg ud til en, og der var, han var virkelig død. Ikke? Kræftsyg, mager, cigaretter i hele lejligheden, ølflasker overalt. Usvigt, det går bare se, at han er helt indsunken og mager, tynd som en bambuspind, ikke også? Og nu var han så også død af den her kræft. Tydeligt død af den her kræft. Så skulle jeg have ham over i sengen. Og jeg ikke begynder sådan at kramme den her. Jeg er ikke ret stor, vel, men ikke. Så jeg vælger at trække ham over i sengen. Vi har sådan en spineboard, eller sådan en kombiboard. Så brugte jeg den som glidebane, så vi kan trække ham på sofaen over i sengen. Så tager jeg et håndklæde rundt om brystkassen på ham, og så vil jeg lige spænde til, så det ikke bare siger svup,
Ikke også? Så i det, jeg sådan spiller til, og så trækker jeg i ham, så siger han, jeg kan godt sige, at jeg fik et chok, mand. Det var jeg simpelthen ikke klar på, fordi jeg kunne se, at han var nedblødt via lungerne. Arterierne var sprunget i lungerne, han var udblødt, altså nedblødt ud af munden. Det var helt forfærdeligt. Han sagde, lyden var i hæv i ham. Og det er jo fordi, at jeg trykker brystkassen sammen, så trykker den jo luft ud forbi stemmelæberne, og så siger den jo noget. Ikke også? Og når jeg så slipper taget igen for at få fat igen, så fyldes lunger med luft, og så trækker jeg ud igen. Så jeg ved, der kommer luft i folk, selvom man ikke puster. Jeg blev bare lidt overrasket, da jeg lige oplevede det første gang. Ikke også? Men nu er man så klar på det, så nu siger de alle mulige andre. Ja, det var virkelig specielt. Og du var der alene? Ja, hjemmeplejen var der. Ja. Det er godt nok meget blod i der, var. Det er godt nok, ja, de var også lidt strid. Det var også meget ubehageligt. Men sådan helt minutter, hvor lang tid kan man... Man siger, for hvert minut, der går, hvor du ikke får hjerte-lungeredning, der faldt en overlevelseschance med 10%. Ja, men hvor du slet ikke får noget. Men hvis du kun får hjertemassage... Så er det meget, meget individuelt, hvor lang tid det kan gå. Ja. Man hører historier om folk, der er blevet ved i over en time, hvor de fløjer med helikopteren fra en eller anden bordplatform ind til Esbjerg, hvor de kollegaerne sidder og trykker. Men uden at blæse? Der har de måske haft en ballon med. Jamen det er det, jeg mener. Ja, man kan ikke sætte tal på, for det er så individuelt. Christian Eriksen, også, han vinkede, da han kørte derfra. Ikke også, fordi han er bare i super god form og et sundt menneske. Ikke? Han fik så lige hjertestop desværre, men han er et sundt menneske, så han er nem at få liv i, ikke? Og han har det rigtig godt bagefter. Ikke? Og man kan også have blevet lidt længe med ham, fordi at hele kroppen er så stærk, som den er. Så det er meget, meget individuelt. Ja. Er vi i Danmark, vil jeg lige hurtigt tage med en hjertestarter. Lige kort, hvordan man sætter den på. De er ens, alle dem der? Nej, de er udsendsmæssigt ikke ens, og det siger også noget forskelligt, men grundlæggende er det ens. Den her, det er sådan en, når du trykker på den store gule eller store røde blinkende knap, så støder den. Det gør den her. Nogle støder af sig selv, og andre siger, press the button, eller gør et eller andet. Men som regel, så starter det, når man åbner låget. Den kommer fuldstændig med en brugsomvejning. Men man kan jo risikere, hvis man nu er i Portugal og vandrer, at hjertestarteren taler portugisisk. At hvad? At den taler portugisisk. Ja. Ja. Så er der oftest en knap, hvor man kan trykke på engelsk. Det er der bare ikke på den her eksempelvis, for det er sådan en meget lille en, og en relativt billig en. Men principperne er altid det samme, og hvis man skal trykke, hvis man skal støde selv, så er der en knap, der blinker. Skal man ikke støde selv, så gør den det automatisk. Så siger den noget, og så begynder man at støde. Ellers så skal puderne, eller elektroderne sidde øverst til højre, og nederst til venstre. Så sker der det, at strømmen den går fra den ene elektrode og ned til den anden, og der rammer den hjertet på vejen. Og så siger hjertet, hvad fanden var det? Nå, jeg kører lige igen. Og det er enten manuelt eller maskinen selv? Ja, den her maskine, der skal man trykke på den røde knap, der blinker. Men ellers så gør det selv. Og så kan det godt være, at hjertet begynder at slå. Men hvis jeg er ude som førstehjælper, så snart der er stød, så ryger jeg lige præcis tilbage på, og så trykker jeg bare derudad. Altså samtidig med? Så snart der er stød, så kører jeg på og trykker, fordi at der er hjertestop. Men så er dem, der kører automatisk, de giver stød med et eller andet interval? Ja, men den siger det egentlig. Og den siger, men gør det noget, den støder, mens du pumper? Så får du ordentligt rap. Du får et ordentligt rap, men du dør ikke af. Nej. Patienten får bare ikke stødet. Nej, og det er selvfølgelig uheldigt. Ja, så der skal man stoppe. Ja, og på dansk og på engelsk, der vil de sige, rør ikke med patienten, fordi der skal lige analyseres. Så analyserer den, så enten siger den, stød anbefales, eller stød anbefales ikke. Men man skal aldrig stoppe med hjerte-lungeredning, medmindre der er tydelige livstegn. Det vil sige, at man begynder at synke, eller blinke med øjnene, eller gøre noget andet, så er der livstegn. Så kan jeg stoppe. Ellers så fortsætter. Så længe han er bevidstløs, så fortsætter det. Og du tjekker heller ikke puls igen? Vi kan se på de udskrifter, vi tager fra, for vi har jo mange hjertestarter hængende rundt i bilen også. Og når vi får dem tilbage, når det bliver brugt, så burde vi nogle gange stikke i for lige at se, hvordan det er gået med den. Og der kan vi jo se fra låget åbner, så kan vi se sådan en graf med indlæsning, og vi kan se med pulsen, og vi kan se med stødene fra hjertestarter. Der kan vi også se nogle gange, at stødet har hjulpet, hjertet er gået i gang og laver en fin sinuskurve.
Men de pumper alligevel, så kan vi se pumpen, men det sker ikke. Man dør simpelthen ikke af hjertemassage. Det gør man ikke. Man dør heller ikke af indlæsning. Men selvom man blinker og måske ånder lidt eller et eller andet, kan det ikke være sådan momentant, den lige er gået i gang, og så ryger det ud igen? Jo, det kan det. Og så holder man selvfølgelig øje med, men hvis det blinker, fordi så er det ikke bevidstløs længere. Når du er bevidstløs, så blinker du ikke, og du synker heller ikke. Så hvis du blinker eller synker, det er helt lavpraktisk, skal vi bare gøre helt automatisk. Så er vi ikke bevidstløs længere. Så er der gang i krybdyrhjernen om igen. Så er den ved at booste op, og så holder vi pause. Når livstegnene forsvinder, så starter vi selvfølgelig bare igen. Vi tager aldrig dem her af. Vi lader altid sidde. Ambulancen, der kommer, skal nok tage sig af. Ja, vi lader alt det her sidde. Maskinen tager vi aldrig af, uanset hvad der sker. Så tager vi det ikke af. Den støder ikke på en god puls. Man skal ikke være bange for, at han vågner, og så får han lige et nervetab. Ja. Den snakker med kroppen, Den måler og analyserer hele tiden. Den type, du har der, vil den bede om at støde flere gange? Ja. Hvis det er nødvendigt? Hvis det er nødvendigt, yes. Og den automatiske vil støde flere gange? Ja. Af sig selv? Ja. Okay. Det kan også være, at den siger, at man ikke skal støde, så gør man selvfølgelig ikke det, men man fortsætter sin hjertelunge. Men det vil den også sige. Ja. Det vil sige, fortsætter hjertelunge. Man bliver guidet. Ja, det gør man. Det gør man. Spørgsmål? Ja. Hvis ikke man har en hjertestarter? Ja. Det har man ikke. I gamle dage? Ja. Der var der også noget med at give den et dunk. Ja. Er det indenfor? Helt udenfor. Det er helt ude. Der er intet evidens for, at det skulle virke på noget som helst. Det kan have virket på dengang, det var, at folk ikke havde hjertet. Ja. Og de fik så et hårdt dunk i brystkassen, der gjorde skide ondt til de vågnede. Ja. Det kan vi jo ikke se. Og man kan sige, det er jo så den, vi laver den første gang her, hvor vi trykker. Også. Ja. Yes. Det er lungernes del. Så har vi jo den del, der hedder, hvis de er bevidstløse, men trækker vejret normalt. Så har vi jo stabil sideleje, eller aflåst sideleje, som vi er i gang med. Må jeg låne dig til det? Hvis du vil ligge på ryggen herovre. Det er der, hvor folk er bevidstløse, er det svært afkræftet, men trækker vejret normalt. Så skal vi forsvare deres frie luftveje. Det kan godt være, at vi skal gøre noget andet, så det kan blive stabilt sideleje. Den hånd, der er tættest på os, du er ikke helt ung så. Den hånd, der er tættest på os, den lægger vi herop, den vinker til os. Så tager vi den hånd, der er længst væk, den lægger vi op til kinden herop. Og så tager vi udvendigt på låret her, bøjer knæet op, så drejer vi den bare rundt, stille og roligt. Og så ligger man i stabilt sideleje der. Så kan man trække benet helt op, men så ligger man der. Og vi prøvede lige før med nogle der kom nogen forbi, og der prøvede at knække den med faren. Det er ligesom det. Så vink, kram, og så op i knæet. Tak. Så det er knæ og armen er tættest på. Ja. Armen tættest på, knæet længst væk. Nej. Ja. Og hånden, det er kun for at beskytte, at man ikke slår hovedet i og holde åbne luftveje også. Hvad gør du for at holde frie luftveje? Der lægger vi hovedet tilbage, og der ligger hånden. Nu skulle hånden ligge ned på albuen her, men så ligger hovedet på... Men hvis der nu ikke var en taske? Ja. Ja, så ligger hånden der, og så ligger hovedet op ad hånden heroppe. Ja. Sådan der. Og så gør du noget for at åbne munden? Nej, det er ikke nødvendigt. Nej. Okay. Hovedet tilbage, så er det fri luft. Ja. Tak. Ja, så kigger patienten op igen. Hvis du blev nødt til at forlade den forulykkede, vil du så lægge ham i aflåst sideleje? Aflåst sideleje findes ikke. Ja, det gør det selvfølgelig. Jo, men stabil sideleje er den, der har taget over for aflåst sideleje. Også hvis vedkommende trækker vejret, man ikke er ved bevidsthed. Ja. Aflåst sideleje bliver man ikke... Så man er ikke bange for, at vedkommende vender sig? Nej, for det gør det ikke, når det ligger i stabil sideleje.
Det hedder stabil sideleje. Stabil sideleje, Og det gør man, hvis de er bevidstløse men trækker vejret. Ja. Og det man skal huske, det er, at folk, der er bevidstløse, er jo stadigvæk i akut livsfare. Ja, så man monitorerer dem stadigvæk. Så det begrænser, hvor langt man er med på, man kan... shit, jeg skal hente min telefon, den ligger over ved bilen. Ja, eller der er måske... Du er et eller andet sted hen, og der er 2 kilometer. Så bliver du sgu nødt til at løbe. Man bliver nødt til at tage chancen. Ja. Ja, der er flere, der er lykket. Ja, lige præcis. Ja. Yes. Godt, det var sådan den værste del, kan man sige. Så har vi sådan noget som knoglebrud og ledskader. Det er jo nærliggende, at det kan ske. Især på fødderne, det kan også vælte og brække håndled og sådan noget. Og der har vi med os, heldigvis, mange ting, vi kan bruge til det, hvis vi er på tur. Vi har jo vores en hængekøj, men det kunne også være en præsending det her, eller noget andet. Et regnslag, en regnjakke, et eller andet. Vi har som oftest altid et ligunderlag med af en eller anden slags. Det kan også være en jakke. Jo mere man har, man kan dykke ovenpå, jo bedre er det. Man har måske vandrestave, ellers så finder man nogle grene. Og så er kongstanken, at vi pakker så meget ind. Vi pakker så meget rundt om benet som overhovedet muligt. Det kan også være, at vi tager soveposen med. Men vi skal ikke tage soveposen med, hvis vi skal bruge soveposen til noget andet. Så skal vi blive her for natten, så skal vi ikke pakke soveposen ind i benet, for det skal vi sove i. Ja, så vi tager alt det, vi kan undvære, og sætter på. Og så kan vi har gaffatape med, så bruger vi det. Har vi snor med, så bruger vi det. Har vi baduner for eksempel, kan vi undvære den. Har vi snørbånd, skoen skal af nemlig, så kan vi tage snørbånd på skoene. Vi har alt muligt, vi kan bruge. Men så er sten, og jo mere man har rundt om, jo mere stabil bliver det, jo mere behageligt bliver det. Fordelen med de her opustlige madrasser, det er, at vi kan jo sætte den op, sætte den rundt om, så kan vi efterfølgende puste masser af luft i. Så bliver det stabilt. Det er, når vi skal stabilisere enten en arm, eller et ben, eller hvad det måtte være. Er det derfor, du bruger opustligt liggeunderlag? Nej, det er bare, den fylder mindre. Jeg har også jeg har det, der ligger herovre. Det er ikke opustligt. Men det er bare sådan et skumunderlag. Du kan bruge hvad som helst. Men det er klart, at et opustligt underlag i det her tilfælde er bare rigtig smart. Er du frivillig igen? Det kan jeg godt være. Jeg skal op og stå. Jeg skal op og stå. Ja. Nu skal han vise, hvordan han sætter en skulder på plads. Ja. For der er også, hvis vi kommer ud til en, der har faldet og fået et brud på armen, eller noget andet, der er hovedreglen med brud, det er, at vi støtter dem der, hvor vi finder dem. Så det vil sige, at ham, der falder ned fra træet lige om lidt, og vi hører et ordentligt klask, og han råber og skriger, og vi farer hen, så begynder vi ikke at flytte rundt på ham, fordi de har ikke styr på, hvad der er sket med ham, men vi kan godt støtte ham der, hvor han ligger, så han ligger fuldstændig stille og kan slappe af så meget, han overhovedet kan. Hvis der er en, der kommer gående hen, i gamle dage, der var der jo de gode gamle trekanttørklæde, ikke også? Det gav man jo folk på, når de havde brækket kravben eller brækket noget andet. Sådan der. På med den du, så kører bussen, og så kan du bare, og så skal den bare godt deroppe, sådan der, så har du det rigtig godt. Det kan jo godt være, at det rent faktisk skal skide hammerne ondt og få flyttet den arm derop. Det ved vi jo faktisk ikke noget om. Man kunne jo godt antage, at ham, der har slået sin arm, eller ham, der har brækket sin arm, at han kommer med den her og siger, det går godt nok ondt det her, eller det går ondt. Så går man jo med den her, fordi det faktisk her det er mest behageligt. Så er det her, vi støtter armen. Så skal vi ikke til at fjerne den og flytte den rundt. Der kan vi bruge tørklæder i mange afskygninger. Prøv at tage din arm op i... Der kan vi bruge tørklæder i mange afskygninger. Vi kan bruge håndklæder. Vi kan bruge hvad vi har tilgængeligt af stoffer. Men så finder vi dem rundt her, så armen ligger herinde. Og så kan vi efterfølgende støtte den enten med gase, med snor eller med tape, hvor vi bare støtter den og holder den der, hvor den skal være.
Kan I se det? Så kommer han med armen der, så er det der, vi støtter den og holder den fast. Ja. Det kan også være, at vi ikke har ikke den der, vi i hvert fald kan undvære, fordi vi ved, at vi skal bruge den om lidt til noget andet. Du har en trøje på i nogen også. Ja, det løfter jeg lige op her. Og så kan vi jo tage trøjen op, sådan her, og så kan vi igen sætte den fast heroppe. Så er det trøjen selv, vi bruger. Ja. Men det kan vi jo kun gøre, hvis vejret er til det, fordi at det et sted, hvor det er rigtig koldt, og det blæser rigtig meget, så dur det ikke, at han er eksponeret foran. Lige præcis, så får vi ikke standse ulykke, så får vi bare flytte. Tak for det. Men hvis nu man havde rigtig meget gaffatape med, kunne man kan man, fordi det kan man sige, det er rart at få på huden. Nej, men det er i hvert fald godt for det af, men man kunne godt have det på tøjet. På tøjet kan man sagt, så jeg har altid lige lidt gaffatape i min lille førstehjælpstaske, som jeg altid har i lommen. Jeg har altid gaffatape. Fordi det er nemlig lige præcis sådan noget, man kan bruge til. Ja. Det er bare ikke noget, der er i en standard førstehjælpstaske. Har du bare taget det af rullen og så... Ja, så foldet det rundt. Ja. Jeg havde det engang, men det er rundt om drikkedunken. Ja. Så det er godt til at sidde der. Og det kan man nemlig også gøre. Fordi gaffatape kan du gøre, for det kan godt tiste flere gange. Ja. Man skal bare være opmærksom på, hvis man sætter det på huden, at det er noget bøvl at få af. Ja. I forhold til forstuninger, der hedder den stadigvæk RICE-metoden, altså at man hviler den rest, og man putter is på, eller noget koldt, fordi det er ikke sikkert, at man har is, når man har været afsted i halvanden uge. Men så kan det være, at man har koldt vand fra åen, eller koldt vand fra søen, eller hvad det nu er. Så kan man jo lægge sin drikkedunk hen over det forstuede led, og så kan man vikle den ind sammen med forbindingen. Fordi så kan du skrue låget af og putte mildt koldt vand i, når den er blevet fyldt, eller når den er varm. Så det er der, hvor vi har det kølige. Men ellers så hedder det compress og elevate, altså få noget stram rundt om og få det løftet. Det er stadigvæk behandling for... Hvor lang tids elevation og hvor lang tids kompression? Der har været tidspunkt på, at du må have en time, og så skulle den have is på og køle ned, og der er ikke noget evidens for det ene eller det andet. Nej. Så længe det føles rart, så er det det, man gør. Hvis man begynder at nu føles det ikke rart, så tager man det af og giver det lidt luft, og så sætter man det på igen. Så det er simpelthen, man er gået meget mere fra det her med, at vi ved bedst. Når vi kommer ud til et trafikuheld, og der klipper vi ikke biler i stykker længere. Hvis folk selv kan gå ud, så går de bare ud. Hvis de har ondt i benene, så hjælper vi bare lige med benene, men det er ikke det der med, at vi holder hovedet og halskrav på og op på brættet og alt det her, det gør vi slet ikke mere. Slet ikke, vi kommer ud til folk. Kan du selv komme ud? Jamen, jeg har ondt i nakken, jeg går nok ondt i nakken. Nå, så passer du lige på din nakke, men det er dig, der passer på din nakke, det er ikke mig. Fordi der er jo ikke nogen med meget ondt i nakken, der siger, hvad? Det gør man jo ikke. Det kender vi med hold i nakken, ikke? Så siger vi jo, det gør vi helt automatisk. Og det er det samme med forstuninger. Når det føles ubehageligt, så stopper vi behandlingen, og så gør vi noget. Ja. Yes. Spørgsmål. Ja. Fraktur, hvis der er mistanke om skade på nakke eller rygsøjle. Ja. Hvad lader man personen ligge? Lad os nu sige det udendørs. Ja. Ja, det gør vi. Og støtter, ligesom før, sammen? Ja, det gør vi. Vi er ikke super meget bekymrede, men hvis det er noget med, at vi har mistet følelsen i fødder, eller på benene, eller ned i lårene, så er det kritisk. Ja. Men vi kan jo være i en situation, hvor vi bliver nødt til det. Fordi kan vi ikke bygge noget rundt om til at passe på vedkommende? Det ville være allerbedst. Det ville, hvis vi skulle bygge noget rundt om af en eller anden slags, og så passer vi på vedkommende og pakker vedkommende ind i varme, og så kan vi støtte vedkommende derinde. Det vil være allerbedst. For hjælpen skal nok nå frem. Man skal langt væk og langt ned i de varme lande, før der ikke kommer hjælp ind. Altså. Vi er meget privilegeret i Norden og Europa i det hele taget. Men hjælpen kommer bare på. Men også hvis du for eksempel er på gaden, og man siger, der går måske i hvert fald 20 minutter, inden der er en ambulance, så er du stadigvæk stødt. Man støtter. Og skærmer. Og skærmer. Ja. Hvad så hvis man bliver nødt til at flytte personen for at få personen væk fra fare? Ja. For eksempel. Så er det en nødflytning. Ja. Og så trækker man i længderetningen af rygsøjlen. Så det vil sige, at du vil tage fat for eksempel op ved skuldrene
Eller hvordan vil du tage fat? Ja. Eller fødderne? Er det dig igen? Ja. Nej, nu står bare op. Måden, jeg vil gribe fat, den eneste måde, der er at gribe fat på, det er... Brandmandstaget. Det er sådan her. Ja. Sådan her, så gør det ondt i mine, og hans håndled er til. Men sådan her, og så træk vedkommende, hvis man kan. Ja. Hvis han nu ligger på maven, vil du... Ja. Så skal du have lidt, altså man skal jo lidt op. Ja, skal du. Men det er fordi, det er farligt for dig at blive liggende. Ja, jamen, det er jeg havde lige her for nogle måneder siden en, der styrte på cykel i et sving på en vej, som var, altså, med en lang historie. Og så er det bare ikke at gøre, vel? Altså, fordi vi skal stands ulykken. Vi kunne ikke have hende liggende der. Nej. Altså, det var frygteligt. Altså, men det var på landet med sådan en skov på asfaltvej der. Altså. Og vi skal stands ulykken. Ja. Og stands ulykken, det er, hvis det er at flytte vedkommende, så flytter vi vedkommende. Ja. Det var så ikke så... Ja. Nej, men det ved vi jo ikke før. Nej, det vidste jeg ikke. Nej. Og der er jo folk, der kører galt. Vi må ikke flytte folk. Jo, det må faktisk gerne. Okay, jeg prøver igen. Du har ikke fat under min arm. Jeg har ikke fat under armen. Jeg har fat i din arm. Ja. Hvor er under her? Jeg har under armen, og så har jeg fat der. Ja. Og så trækker du. Og så trækker jeg i længden retning. Og så skal ikke løfte armen af. Vi skal bare trække, ja. Men det er ikke nemt. Det er en god idé. Det er en god idé at have øvet sig. Altså, det er det på. Fordi at mange af de ting her, man skal bare have det i hænderne. Når man er ude og holde kurserne, så er det noget med, at der er en flok. Vi får tingene at vide i teori, så går halvdelen af gruppen ud, og så sker der en katastrofe derude for dem jo, ud fra den teori, vi lige har lært. Og så de resterende, de bliver jaget derud i løb, fordi at der sker bare noget med hjernen, når man løber. Så de bliver jaget derud i løb, og så skal de løse situationen derude, komme tilbage og snakke om det. Og så kører det igen, og så skifter vi tog, så vi hele tiden får det praktisk med, man bliver nødt til at øve det. Det er nødt til. Hvis vedkommende, der er skadet med ryggen, ligger på maven, vil du så vende vedkommende? Hvis du skal have vedkommende væk, hvad vil du så gøre? Hvis jeg skal have vedkommende væk, så vil jeg vende vedkommende om på ryggen. Alligevel? Ja. Og det vil jeg gøre ved, at hvis de ligger på maven her, ikke også, så vil jeg have deres arm sådan her, og så vil jeg dreje dem den her vej rundt. Ja. Så vidt muligt en blok. Så får du ikke det her knæk fra nakken. Den skal lige... Hvis du ligger her, ikke også? Ja. Og så bliver jeg vendt den her vej rundt, så ligger mit hoved på armen, kan du se det? Okay, yes. Frem for, at hvis jeg lå sådan her, godt det. Ja. Og så grebet med ryggen. Og så når du drejer vedkommende rundt, så prøver du at få vedkommende drejet som en blok, ikke? Ja, er man så der ingen er vred. Så er man en mand, så er det kritisk, men så er det jo fordi, det er nødvendigt. Ja, men du må prøve at tage fat ved hoften og ved skulderen, så rygsøjlen er så lige. Så lige som overhovedet. Ja. Godt. Yes. I det omfang, man kan nå at tænke alt, man tænker. Og det er derfor, man bare skal øve sig. Det er derfor, man skal øve sig. Det er derfor, man skal sidde og snakke om det hjemme. Der var nogen, der havde lavet sådan en opslag på Facebook i de her friluftsgrupper. De ville gerne i kontakt med dem, der havde hjulpet drengen, der havde brækket benet på kanoen. Jeg tænker, hvad fanden brækker man benet på en kano? Altså, hvordan sker det? Sidder man i kanoen og får overbalance, og så er det, hvad sker der? Ikke? Og jeg vil ikke sådan lige spørge jo, fordi det er også lidt upassende. Hvad fanden er det, jeg laver? Ikke? Altså, pause, hvor de jo også spiller fodbold. Ja, det kan også være, ikke? Og der kan være mange tusind ting, men det utænkelige sker også bare hver eneste dag et eller andet sted. Det er jo da fuldstændig freak accident, hvad fanden kan der udske. Men at man sidder hjemme og bare lige, hvad vil du egentlig gøre, hvis jeg brækker benet ud i skoven? Det ved jeg sgu da ikke, mand. Hvad fanden, ved du ikke det? Ikke også? Så kan man jo sidde bare lige og snakke om det. Ikke også? Og så det tror jeg lige, vi skal øve os på. Vi må lige finde et kursus, så der hvor vi kan øve. Fordi det er bare vigtigt for os at øve. Og så er det vigtigt om at få taget snakken hjemmefra. Fordi hvad skal vi have? Hvad skal vi have i vores førstehjælpskit, for eksempel? Den her førstehjælpstaske har jeg ikke pillet noget ud af. Jeg har købt den som den var. 129 kroner. En lille fin førstehjælpstaske. Den fejler ikke noget. I den, der er der nogle gummihandsker. Der er en lille bitte rulle tape. Nogle sikkerhedsnåle. Så er der noget elastikbind. Så er der et stykke gaze. Hvad er det? 3x3. Og så er der rigtig meget håndrens. Jeg ved ikke, om det er en coronataske eller hvad det er. Og så er der
absurd meget klippeplaster. Der er der gudskelov også en saks til at klippe det der plaster med, og ellers så bliver det noget værd noget at blive over. Men der er ikke en prangende saks der i, men der er dog en saks i. Så kan man købe det sæt, og så kan man sige, nu har jeg et førstehjælpsgrej for det, jeg har hørt og læst på Facebook. Det er bare en rigtig, rigtig god idé. Så nu har jeg førstehjælpsgrej, nu går jeg ud i skoven. Nej, hvor er det bare en dejlig tur i skoven. Jeg har taget min nye økse med. Jeg har min økse hængende heroppe. Vi kan godt blive enige om, at økser i den danske skov giver ingen mening overhovedet. Det giver ingen mening at have en økse med. Det er fuldstændig fjollet. Men jeg har den med en gang imellem, for jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt at bruge det. Men skal jeg kløve noget træ, så kan jeg bare tage et stykke træ, der er mindre. Der er masser af, de er der i alle former af afskygning ud i skoven. Jeg kan bare tage et lille stykke træ, i stedet for at skære det lille. Ikke? Men lad nu det ligge. Jeg er kommet ud i skoven og leger med min økse. Og så kommer den slemt til skade. Den sidder simpelthen i benet på mig. Og det er da svært uheldigt, da jeg nu er ude i skoven. Og det kan også være, at man har klatret i træer, eller en man kender har klatret i træer, og at der kommer et større hul og en kraftig blødning. I maven, eller i lysken, eller i armen, hvor den må være. Vi er så stang uheldige, vi er kommet galt afsted, det bløder kraftigt, uanset hvad det er. Førstehjælpen her, det er enten at stikke en finger direkte i. Det kan man godt gøre. Så er du bare låst der. Så hvis jeg laver den her, og holder den ind mod pulsåren der, og skal have min telefon. Det er bare rigtig uheldigt. Ikke også? Men det kan jeg gøre, men så er jeg bare låst hertil. Nu er det her mit arbejde. Man kan også tage et stykke gaze, et stykke stof, t-shirt, et eller andet, bomuld eller syntetisk stof af et eller andet slags. Lave en hård kugle, og så er det den, vi masser ned i op mod hjertet, for det er deroppe blodet kommer fra. Og det er altid det er samme retning mod næsen, så det er bare op, simpelthen kan få det her til at rende ud af næsen simpelthen. Simpelthen brugt det ind i ligegyldigt, om det er skidt eller Fuldstændig. Det er ikke så meget det, vi er bekymret for. Fordi det kan vi få ud igen. Så holder vi fingeren i, så tager vi det næste stykke, vi har, og så propper vi det ned i. Og det bliver vi bare ved med, indtil vi simpelthen bare ikke kan få mere dernede i. Og det kan også være sådan et stykke gase. Det er den samme gase, som lige var i tasken der. Så kan vi masse den her ned i alt, hvad vi overhovedet vil. Og når der ikke kan komme mere i, så lægger vi en forbinding rundt om. Hvis vi så kigger på den her igen. Det er ikke langt, vi når med det her, vel? Hvis det er sådan noget, der sker. Lige sætte noget plaster på, ja. Ja. Og så kan vi bare håbe, at det plaster, det suger afsindigt godt. Ja. Så det jeg vil hen til, det er, at vi får pakket vores ting, sådan så vi kan gøre det, som vi tænker. Hvad nu hvis det her sker? Kan vi så afhjælpe det? Fordi man kan bare bruge et stykke stof, man kan bare bruge den her. Men det er jo fint, hvis ikke skulle bruge den til andet, så er det jo okay at bruge den her til det. Men er vi så langt ude i fjelden, så vi egentlig også har taget den her med, fordi den kan nemlig også rense vand, så det er bare fedt, når man kan rense alt muligt med den her, bruge den til 1000 ting. Ja, men bruger du den til én ting, så kan du ikke bruge den til 1000 ting mere, så bruger du den kun til én ting. Man kan bare lige have tankerne, man kan godt pakke letvægt og sige, at jeg kan bruge den samme ting til 50 forskellige ting. Det er godt, men bruger du den til den ene ting, så har du låst de andre. Det kan man bare have i tankerne. Og hvis man gør det med vilje, hvis man har tænkt tanken og taget afsted kun med det ene formål at komme derud og kun have det her med og se, om man kan overleve. Det er fint, det er rigtig godt. Og hvis man så ikke kan overleve, jamen, så ved man jo det. Ikke også? Men man kan også lige pakke det i, som man gerne vil have med. Og der er det jo helt op til en selv, hvad man skal have med. Det man bare i hvert fald skal have med, de ting, man ikke kan lave på anden måde. Altså medicin, gummihandsker, måske lidt, man tænker, og sådan nogle ting. Det kan man jo ikke lave ude i naturen. Men så kan du selvfølgelig klare det med rigtig meget andet, hvis du bare har øvet dig i. Du skal have øvet dig i at lægge en kompresforbinding med sådan en her, fordi hvis jeg har fået et stort sår på den der, så lægger jeg den her ned om, drejer jeg den lige en gang, og så er det knuden, der trykker ned på såret her.
Det skal bare øve mig på. Jeg skal vide, at det stykke, jeg har, det er langt nok, så jeg kan gøre det. Ja, den er ikke lang nok. Den er nemlig, Du kan ikke lave en... Så skal du have noget snor, eller... Ja, og jeg har også altid lige lidt snor, så det vil jeg nok sagtens kunne få hen. Og jeg vil også kunne få alt muligt andet hen, fordi at det er... det er sådan... Skal den være sådan stram? Hvis det er en kompresforbinding, så skal den være stram. Ja. Hvis det er en tourniquet... Hvem er skal tage perfektion her på søndag? Hvis det er en tourniquet, så skal den være rigtig stram. Men en tourniquet er rigtig, rigtig god til blødninger i ben og arme. Der hvor du kan få den 5 cm fra såret, eller mere, så er den rigtig god. Ja, ovenover såret. Eller under. Ja, ovenover såret. Men de andre steder er det bare ikke. Det er halsen og ved maven og armhulen og alle mulige andre mærkelige steder, er det bare ikke det. Så det bestemmer man helt selv, at man har sådan et sted. Demonstrerer den? Hvad siger du? Det er ligesom en pind og et stykke stof i gang. Fuldstændig, ja. Ind, og så kan man trække den rundt her. Og så drejer du bare her, indtil det stopper med at bløde. Okay. Har du altid den med? Jeg har, men jeg er også skadet med arbejde. Siger min kone. Hvad siger du, det hedder? Den der bandkompression? Nej, en tourniquet hedder den. Tourniquet, okay. Og den vil du bruge, hvis for eksempel det var skinne eller lægen? Hvis der er en stor blødning, især indvendigt her, for der står nogle kæmpe store pulsår her. Jamen, så du skal jo nord for den, ikke? Ja. Ja. Altså, så afklemmer du nord for skaden, ikke? Ja. Jeg har den med. Den fylder ingenting. Den vejer ingenting. Har du det også, hvis du bare er i Danmark på småtur? Jeg har den her. Den her ligger altid i min bil. Ja. Det er den, jeg har taget på bilen, så det er, altså det er skarpt, det der er i. Men det er fordi, at det, jeg har i bilen, det er jo ikke plaster. Fordi at sker der trafikuheld, så er der ikke nogen, der skal have plaster på. Vel? Men det, den her skal kunne, det er, at det skal kunne hjælpe, hvis der sker et trafikuheld på motorvejen eller på landevejen, så skal den her kunne hjælpe. Og det kan den, som den er pakket op her. Der er noget specielt gas også, der får blod til at størkne med det samme og sådan nogle ting. Men det er jo ikke, jeg har jo ikke den her med i skoven, for det vil ikke give mening at putte den i rygsækken. Men det er klart, hvis det nu var sådan en overlanding, det bliver mere og mere moderne. Altså det her med, at man bor i sin bil og rejser i sin bil og det her, så vil jeg da helt klart den her med. Det er jo, altså på en eller anden måde, så ville det jo bare være genialt, at der var sådan en i alle biler, fordi selvom du ikke kan betjene den, så kan det jo være stor sandsynlighed for, at der kommer nogle andre, der kan betjene noget af det. Altså fordi jeg tænker, selvom du er sundhedsfaglig og ved alt muligt, altså, så er det jo ikke sikkert, at man har det med. Nej. Men det er jo smart, altså så de der faltkasser, de er jo lige, altså... Ja. Altså, ja. Og der viser plaster og en dårlig saks, altså. Ja, ikke? Og det kan du bare ikke. Du kan godt bruge det til noget, når jeg har drengene med i skoven. Og især den bedre, når han får en rigsevang, han har plaster på. Ja. Og så får han det bedre. Det der ikke, det skal være med Anders Sandberg. Ja, og jeg har også nogle med brandbiler på, han synes, de er fede. Ikke også? Og der duer det jo fint. Jo, ikke også? Men du skal op i, den her, den tror jeg, den koster 169. Jeg købte den inden jeg skulle herned, fordi jeg laver jo min egen. Hvor køber du den henne? Den her, den købte jeg ved, jeg tror den hedder 407.dk. Okay. Nej, 417. 417. Ja, 417.dk. Ja. Men der er mange, der har dem. Alle de har sådan et lille sæt. Men her, der er igen sådan en, men der er dog alligevel 2 af den her, ikke også? Og så er der rigtig meget til at vaske hænder i. Og så er der elastikbind her. Så der er alligevel lidt mere at gøre med. Jeg kan pakke med de her 3, og så kan jeg bruge elastikbind til sidst og køre rundt om. Så der er dog alligevel lidt mere at gøre med. Ja, så du bruger dem til at proppe i såret. Ja. Altså, vil der være et situation, hvor du vil lave en almindelig forbinding rundt omkring? Ja, det vil jeg lave. Ja. Og der er det min filosofi, det er, at du kan godt tage et stykke gase. Ja, man er velkommen der. Og nu er ret tør på gas igen, og så ligger den nok derovre. Jeg kan godt tage et stykke gas som det her. Og sætte på et lille sår. Ja. Jeg kan bare klippe det i stykker. Ja. Men hvis jeg tager et lille stykke gas som det der i den anden der, det kan ikke ligge dobbelt, så bliver det større.
Altså, jeg kan ikke gøre et lille stykke forbinding, kan jeg ikke gøre større. Nej, jeg kan godt tage store forbindinger og gøre mindre. Ja. Ikke også? Så jeg pakker altid stort. Ja. Og så, og dem her, de fylder ikke meget. Gage som det her, det fylder ikke meget. Nej. Kan du købe det på apotek, det der? Eller det er bare gagekompress. Ja. Og det fylder ikke meget. Og dem kan du have 10 af med, uden at det fylder noget som helst. Ikke også? Men den der, du skal bruge 7 af dem her, så er det bare rigtig fedt at have 10. Ja. Så hvis du har, og nu det her det er en stor kompresforbinding. Det er jo de gode gammeldags med puden der, ikke også? Ja. Det er jo den her, der sidder på i forvejen. Ja. Vil du bruge den til en mindre sår? Kunne man sagtens gøre. Kunne du også bruge den til sidst på en pulsoverblødning? Det kunne man også gøre. Ja. Ingen problem. Så altså alle sår, der er større end et plaster? Der kan du bare bruge dem her. Ja. Og du kan bare klippe den stykker, eller du kan lade det sidde. Ja. Så som den er at sige, det er godt nok, det er stort og voldsomt, men vi fik det der ordnet. Ja. Ikke også? Jo. Det er bare træls at stå med den lille til et sår, der er så stort, så vi skulle have brugt sådan et sted. Ja. Fordi du kan ikke lave den her om til den her, du kan godt lave den her om til. Ja. Så man skal væk fra at tænke, om det er en lille tur, så jeg tager bare den lille med. Men det kan man godt. Fordi... Men man må gerne tænke det. Man må rigtig gerne tænke det. Ikke? Så skal du bare vide, du... Jeg diskuterer gerne med ham med letvægtsvandreren på Facebook. Ja. Nå, jeg kan ikke huske det. Fordi han tager jo stort set ingenting med i hans første episode. Stort set ingenting, fordi han skal være letvægt. Ja. Det må han jo gerne, fordi han fortæller mig, at det gør han. Ja. Ikke? Så er der nogen, der siger, jamen de har altid tamponer med, fordi de er rigtig gode til det her med at pakke sårene. Ja. Dem her de er gode til at suge, men de er lavet af vat. Ja. Og vat, det tråder. Ja. Og du kan altså godt få en sten ud af et sår, men de her fine tråde, de forsvinder bare dernede. Du kan få ud, og det er skylden ud, fordi de hænger fast alle mulige steder. Så får du ud igen, så får du betændelse, blodforgiftning, og hele balladen, får du aldrig ud. Så det duer de ikke. Det er ikke anbefalesværdigt. Det er ikke anbefalesværdigt. Nej, ikke til det formål. Nej. De kan være gode til andre ting. Jo. Men til det formål med at standse en kraftig blødning, det er det ikke. Der er en t-shirt bedre. Og så man bare starter. Ja, med t-shirten, der starter fra et hjørne af, og bare putter t-shirten ned i. Så det kan godt være, at du kun når til et lille snit, så er det jo fint. Så tager man bare resten ind og klipper af, hvad er der. Ja. Men man skal gøre det med vilje, og man skal øve sig på det. Det sidste, jeg lige vil sige, hvis der ikke er mere omkring, for jeg kan godt se, at tiden render. Jamen, nu har jeg god nok tid. Så konen tog den første tid. Nå. så det er så fint. Så. For der er jo også hypotermidelen. Og nu er Danmark jo ikke så kendt for at være blandt de varme. Nå, jeg kan lige vise dem her. De er altså fine. Kender den? En vaskeklud. Den her. Det er hvad siger du der? En vaskeklud. Det er den her. For fanden. Ja, den der. Ja. Fedt. Så når den der bliver våd, så bliver den til den her. Den er god både til det der. Den koster ikke en skid. Men den er også god, når man skal være skumpanten af lige med. Så er den også rigtig god til lige at skrubbe med. Og så kan du bare i din affaldsplads, og så er det ikke. Og man kan købe dem i normalt, og det koster ikke en skid. Okay. Ja, det er simpelthen, de kunne have dem alle steder. Det er lige i lommen, jeg har dem alle steder. Det er lige meget, de fylder ikke noget. Spændende. Ja, god. Og skal jeg til at holde op med at pakke det så over? Det er fandme ikke. Og man kan sige... Kan du bruge den der i også? Ja, det kan du nemlig. Det er nemlig det, du kan. Fordi hvis du master den der ned i... Ja. Så kommer der faktisk ikke noget blod. Fordi i det den får væsken på sig, så udvider den sig. Og fordelen med den her, det er, at den trævler ikke. Fordi jeg er med på, at en tampon, den gør det samme, men den her, den trævler ikke, det gør en tampon. Ikke? Man kan så sige, at den er sådan også formentlig ikke særlig... steril.
Nej, den er ikke steril, men den er nok heller ikke særlig forurenet, som hvis du har gået rundt med din... Den er givetvis renere end en t-shirt. Ja, det forsøger jeg at sige. Ja, men den er ikke steril. Nej. Men det er lige meget. Ja. I den situation er det meget. Men kan vi undgå at få jordbakterier i, så er det vi glade, ikke også? Så er også? det klart nummer 1. Ja. Helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Og de er altså gode til mange ting. Det må man skulle sige. Ja. Og de koster ikke det skide nummer 1. Ja. Altså det er... Ja. Yes. Hypotermi. Hypotermi er jo en sjov størrelse. Du kan dø af det så let som ingenting. Og det er det, hvor jeg en gang med, og nu jeg er en lille smule skadet af mit job, det ved jeg. Men folk, der gerne vil i gang med friluftsliv, skriver ind på Facebook, hej, jeg vil gerne i gang med friluftsliv. Ja, det er da fedt for dig, skriver en hel masse. Så skal du bare. Ja, hvad skal jeg købe? Så er der mange, der skriver, du skal ikke købe noget, du skal bare gå i skoven. Det er også fuldstændig rigtigt. Men de bliver nødt til at have med, at hvis de bare går i skoven i eksempelvis cowboybukser og en bundeskjorte, det hedder de gamle, kan du huske dem? Ja, lige præcis. Ja, ikke? Og jeg har desværre ikke en mere, fordi, og det er ikke sådan lige at få. Men når de bliver våde, så tørrer det bare ikke. Det tager 100 år om at tørre det lort. Og vand køler jo 25 gange hurtigere ned end luft. Så når vi har vådt tøj på, og vi pludselig, for det er ikke det at være i skoven og være våd, det er bare at lave et stort fint bål, så får vi varmen igen. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Vi skal bare have noget at lave bål af. Hvis det regner, så skal vi bare have noget at lave bål af i regnvejr. Så er det fint, så kan vi godt. Men så er det pludselig ikke begynder friluftsliv længere, vel? Fordi at tage ud i skoven og gå hjem igen, det kan man sagtens gøre cowboybukser. Du kan også sove i telt i cowboybukser. Det kan du sagtens. Men hvis du er skide uheldig, så kan du bare opstå i en situation, hvor du faktisk får en meget, meget ubehagelig oplevelse, eller du kommer direkte livsfarligt på sådan en afkøle. En eller anden årsblik. Overrasket eller uvejr, hvad fanden det er. Det rigtige tøj, det er bare en rigtig god idé. Fordi det er det første, vi har. Det er den første skærmning, vi har mod udefra kommende elementer. Det er vores tøj. Det her friluftsbukser, vi ved, de tørrer hurtigt. Vi ved, det er god kvalitet. Det holder også noget. Så det bliver ikke sådan, vi bliver ikke nedkølet, hvis vi bare vildt eller fanden gør et eller andet. Så det rigtige tøj, men det har man købt det rigtige tøj, så har man også bevidst besluttet, nu vil vi på tur, og vi har taget højde for forskellige ting, fordi vi har med vilje købt det her tøj. Og det samme gælder med alt det andet. Bare vi får pokker gør tingene med overlæg i stedet for at vende tilfældigt. For det ulykker sker uanset. Det kan vi simpelthen ikke gardere for. Men vi kan være så godt forberedt på dem som muligt. Yes, hypotermi, det var det vi kom fra. Den er lidt tricky, fordi at 37, det er jo normaltemperaturen, falder den til 35, kommer den under 35, så begynder vi at ryste, og vi bliver sådan blolle mere, og vi får sådan lidt silikoneagtig hud, og så kan det ryge helt ned til 33, og det er stadigvæk. Alle symptomerne er stort set de samme. Bortset fra, at hvis man ryster, eller hvis man ikke ryster af kulde, så kan man åbenbart være i bedring, men du kan også være i akut livsfare. Det er simpelthen lige før, det er der, du mister bevidstheden og dør. Så møder man en kold person, eller er man ude, og ens makker begynder at sidde og ryste, og er det godt nok koldt, men så vedkommende holder op med at ryste. Så det er ikke fordi, hun nødvendigvis er i bedring. Hun må faktisk være lige ved at dø. Så hypotermi og kulde er ikke stødende. Og vand på, det er mere at få, har man noget i sin, jeg har i min førstehjælpstaske, henne på tasken, der har jeg altid en lighter. En lighter, og jeg har noget fatwood, har jeg også altid. Noget hvad? Noget træ, der er nemt at tænde. Noget, der kan brænde simpelthen det rundt. Okay, og hvad er det? Jamen, du kan købe alle mulige. Du kan også bare tage almindelige temperature sprittabletter. Ja. Har sådan nogle med. Du kan få dem økologisk, hvis man har sådan en. Der kan du få dem der er lavet af træ med lidt... jeg skal bare lige... Yes. Ja. Sådan nogle ting. Noget, der er nemt at lave bål med. Fordi så kan du få varme. Der er også de her alu-tæpper. Alu-tæpperne, de larmer bare helt vildt. Men de kommer i sådan en indpakning, så de fylder heller ikke meget. Men når de er foldet ud, så fylder de en del mere. Der kan man pakke sig ind. For
hovedet med. Få torsoen med. Men lad armene være ude. Arme og ben, eller arme og fødder, vil vi have varmet op til allersidst. Vi vil have torsoen varmet op. Det tæppe her, det er super genialt. Til rigtig mange ting. Men der er ikke noget varme i det i sig selv. Det reflekterer varme. Så hvis du er ishamrende kold, så er der ikke meget varme, der kommer fra dig. Så er det ikke rigtig godt. Men hvis du kombinerer den der med en sovepose og en rigtig god drikkedunk, der kan tåle kogende vand, og du smider i soveposen, så er du pludselig rigtig godt hjulpet, hvis du er kold. Så derfor, ja, man behøver ikke købe de dyre drikkedunke. Du kan bare købe en billig en. Ja, det kan man. Man kan købe en billig en. Og den kan også holde vand, og den er sikkert 89% vandtæt også. Så hvis du vender den på hovedet, så er der kun lidt vand, der rykker ud på soveposen. Og det er jo alt sammen lige meget, så længe solen skinner, og det er dejligt vejr. Det betyder det ikke så meget. Hvis lokummet brænder, så er det bare rigtig smart at lige have en kvalitets vanddunk, der kan holde til varmen. Fordi hold fast, der kan man hjælpe nogen, der fryser rigtig meget ved at smide sådan en ned i soveposen, pakker den ind i strømmen. Den der holder til kogende vand. Den kan holde til kogende vand. Ja. Alle Naglin. Nu er det lidt slidt, den her. I har også en Naglin? Ja, jeg har en, den er 15-20 år gammel. Ja. Ikke sådan en men den er ikke, det er den første. Jeg vidste faktisk ikke. Og et helt andet tip, jeg har 2 af dem her. Ikke også? Den ene, der er tegnet med rødt på. Og det er fordi, når jeg ligger i teltet, og der er koldt udenfor. Ikke også? Så er det bare rart lige at tisse i den, end det er at gå udenfor, og han skal have støvler på. Og så er det bare rart lige at tisse. Men den er malet med rødt. Ja. Den bruger jeg kun til at tisse i. Ja, bagefter. Ja, det er jo sådan en med smæk. Ja. Og jeg har aldrig set dem i de der flexible. Nej, og den var egentlig ikke specielt dyr. Jeg tror, den kostede 149 eller 169. Ja. Hvor køber man dem hen? Er det også bare... Jeg tror, Eventyrsport har dem. Jeg tror. Ja. Ja, det har alle har. Ja, det er fint. Alle har Naglin. Ja. Det er bare... Det er bare lækkert. Ja. Og det kan holde til det varme vand. Men det er også sådan noget... Jamen, det behøver ikke være dyrt at starte på friluftsliv. Nej, det behøver det ikke. Men det er også bare meget rart at have nogle ting, der bare virker. For det er hårdt. Men som sagt, holder man op med at ryste af kulden, så er man enten i bedring eller lige ved at dø. Og vi kan ikke se forskel. Er der en, der fryser, af med det våde tøj, ind i soveposen, en varm drikkedunk i, tæppet der, rundt om, det skal sidde helt inde på huden. Ja, så først tæppet, og så soveposen. Og så drikkedunken. Og så soveposen rundt om, og så lige drikkedunken i soveposen. Ja. Og man kan ikke varmes for hurtigt op. Man kan ikke være så kold, at man bliver varmet for hurtigt op. Nej. Og selvom du smider vedkommende i soveposen, så er du stadigvæk kun dække torsoen med... Ja. Fordi armene, de skal ikke tage varmen. Nej, fordi, og det iskolde blod, der er helt ude i fingrene, som har fået lov til at stå, fordi at jo kroppen lukker af. Grunden til, at man får den her silikone, det er, at kapillærerne lukker. Ja. Det kolde blod skal ikke tilbage til hjertet for hurtigt. Præcis. Det skal gå stille og roligt. Så det er derfor, man gør det. Men kan det ikke være nogenlunde de samme symptomer, hvis man har voldsomme smerter? Altså det der med at ryste og fryse helt vildt. Eller i hvert fald, det kender jeg i hvert fald for mig selv, hvis jeg har meget, altså hvis jeg slår mig, eller hvis jeg kommer til skade, så får jeg fuldstændig der tænderklapper. Men så var du typisk ikke for blå læber, og du var typisk ikke for den her silikonehud. Nej, men det er i hvert fald typisk ikke for miste. I kender godt, at man skulle bare have haft handsker på, da man cyklede hjem. Kan ikke huske det der for 40 år siden, da man var knægt, og man lige skulle have sagt, jeg skal godt have tisse, man. Nej, jeg skal tisse, så skal man ikke få knappen op, fordi fuck, det virker ikke, de der fingre der, man. Det er jo håbløst, ikke? Så den der stivhed der, men den er der allerede fra 35 grader og hele vejen ned. Så det vi kan ud fra det vi kan måle på, det er rystelserne. Og stopper de, så er vi livsfarlige. Det er nødt til at gå ud fra. Så det kan godt være, nu fik jeg det godt hurtigt varmt. Hvor lækkert. Det skulle være super. Ja. Få lige så højt på igen, det andet er ufandt. Men noget med, så vi altid kan lave ild. Og jeg har altid sådan en præsending med. Den er rullet sammen og passer med pløkker og snor og det hele og passer ned i den her. Så den her, det er bare lige putte den i, den putter jeg også lige i rygsæk. Så ved jeg også, at det er en lidt større rygsæk, og det er ikke letvægt. Men når jeg skår med drengene, og det pludselig regner, eller ej far, vi gider ikke gå mere, kan vi ikke? Jo, ved du hvad, vi sætter os lige ned, så sætter vi den her op.
Ikke også? Og så sidder vi i læ, og så kan vi faktisk sidde og hygge snakke, og så har vi bare en time længere i skoven. Og det er jo bare lækkert. Det er bare fedt, ja. Når de er, hvis de kommer til at gå ned i åen, selvom far 17 gange har sagt, at det må I ikke, så den der alufolie skærer i hjørnet af, på fødderne med den, strøm den ud over, og så ned i støvlen igen. Så kan vi også klare sådan en time. Så I er heldige med sådan en far. Kan nogle trick? Det? Ja. Og jeg har reddet deres liv så mange gange. Nej, må du ikke! Og der reddet dem igen. Men. Og konen siger, slap nu af. Det kan du selv gøre, men det var der reddet dem. De der er stadigvæk i livet, det er min skyld. Ja, så man er selvfølgelig lidt skadet af sit... Må jeg lige prøve at se snoren igen? Jeg skal lige se knuden, eller bare lige have et nærbillede af det. Så.